Så er det chilismagning, og vi har fået en grøn jalapenos, og den vil jeg prøve at tage en bid af nu. Den er noget stærk. Nu er det godt tykket her. Huha. Jeg vil sige, det grønne, det smager ikke ret stærkt. Men det der i midten der, det har en meget syrende fornemmelse på mundvandet. Nu har jeg synget den. Den er stærk. Den er ikke meget stærk, men det er nok en bindestyrke 4.